også kæmpe mulighed. Så er der afslutningsmulighed. Joachim Bale er 1-0 til Danmark. Og han tager den her afslutningsmulighed i landskamp nummer 25. Ej, ved du hvad, det er faktisk meget godt. Prøv at se der, hvordan han hopper for at holde bolden nede og komme selv i balance. Prøv at se. Den er ikke nem nemlig at sparke, når den kommer på den måde. Ah, det er... Det er surrent. Bliver han måske også lige rettet. Kan han have hjælp? Ja, så bliver han simpelthen høstet med en fordel Danmark. Fortsætte. Eriksen glipper det over til Mæhle. Mæhle fordæmpet den her Mæhle. Og prøver at tage et træk. Kan han score det her? Det kunne han så ikke gjort i Mæhle. Så mange spillere i fremdrift. Der var virkelig plads. Det her er godt lavet. Det her har vi trængt til at se fra Jesper Lindstrøm. Her tilbage. Nørgaard med en afslutning. Stolpen! Den ser han slet ikke derinde, Rajkovic. Fordi så kommer vi hurtigt herop og kan komme i gennembruds- og afslutningsfase. Kommer der ind til Dolberg. Stor mulighed. Andreas Goulsen. Kæmpe chance. Ja, det er godt presset af Per-Emil Højbjerg. Og bold her ind til 2-0 Jesper Lindstrøm. Det er godt arbejde på kanten. Der vil jeg godt sige, at Per-Emil Højbjerg er på vej ned mod baglinjen. Og så den præcision i indlægget. Arh, det er en lækker bisken. Kasper Olsen. En anden type. Første gang videre her. Christian Eriksen lægger den til rette for sig selv og skyder den simpelthen utageligt i nettet. Christian Eriksen går på knæ. Perfekt født ind. Og det er noget, han kan. Christian Eriksen. Christian Eriksen. Og jeg kommer også med nummer 7, Philip Billing.